Til frihed er du frigjort. Til frihed har Kristus frigjort os. Så stå nu fast, og lad jer ikke på ny spænde i trældomssag, gal 5,1. Til frihed har Kristus frigjort os. Det er ikke noget, han først skal til at gøre, nej, han frigjorde os på korset, da han med sit blod betalte den fulde pris for dig og mig. Vi er sat i frihed ved Jesu død og opstandelse, da han fuldbragte frelsen. Hvad er frihed? Ofte når vi tænker på frihed, tænker vi på ingen begrænsninger og frit råderum for vores egen vilje. Men er det den form for frihed, Kristus har frigjort os til? I blev jo kaldet til frihed, brødre, kun må friheden ikke blive en anledning for kødet, men tjen hver andre i kærlighed, gal 5,13. Til frihed er vi frigjort, frihed til ikke at leve et liv i trældom, under synd og under loven. Frihed til ikke at leve vores egoisme og selvbehagelighed ud. Vi er sat fri til ikke at leve for os selv, men for ham, som døde og opstod for os og til at tjene vores brødre og søstre i kærlighed. 10 Kristi kærlighed tvinger os, vi er nemlig overbevist om dette, en er død i alle sted, altså er alle døde, og han døde i alle sted, for at de, der lever, ikke mere skal leve for sig selv, men for ham, som døde og opstod for dem. 2 Kor 5,14-15. I er jo købt og prisen betalt, er derfor Gud i jeres læme. Et kor 6,20 til Guds nåde blev åbenbart til frelse for alle mennesker og opdrager os til at sige nej til ugudelighed og værslige begæringer og leve besindigt og retskaffent og gudsfrygtigt i den nuværende verden. Paulus brev til Titus 2,11-12. Paulus siger med andre ord her, at hvis du og jeg erklærer, at vi har oplevet Guds nåde, vil det have en helt bestemt indvirkning på os, nemlig opdragelse. Fra den dag, vi har fået et møde med Jesus, som vores frelser, og er blevet født på ny. Fra den dag starter noget helt nyt inden i dig, et helt nyt liv, hans frelsende liv. Et liv, som ikke er denne verden, eller har denne verdens natur. Du er en ny skabning i Kristus. 2 Kor 5,17. Men Jesu frelsesgerning slutter ikke her, han er først lige begyndt. Jesu offer på Golgata er nok til frelse, er du født på ny, skal du være sammen med Jesus i evigheden. Hvis altså, du vandrer sammen med ham i den nuværende verden og lader Kristus, som er Guds nåde, leve sit frelsende og opdragende liv i dig og igennem dig. Tiner vi, medens vi endnu var fjender, blev forlidt med Gud ved hans søns død, så skal vi da langt snarere, efter vi nu er blevet forlidt, frelses ved hans liv. Paulus' brev til Romerne 5,10. Sker dette per automatik? Nej, der må være et samarbejde mellem Herren og den troende. Guds ord opfordrer os gang på gang til dette samarbejde. Lad jer forvandle, Paulus' brev til Romerne 12,2, HIG efter kærligheden, et kor, en fire, ende. Men du, Guds menneske, fly alt dette og jag efter retfærdighed, Guds frygt, troskab, kærlighed, udholdenhed, sagtmodighed, strid troens gode strid, grib det evige liv, som du er kaldet til og har bekendt dig til med den gode bekendelse i mange vidners nærværelse. Et Tim 6,11-12. Hvis denne sindsforvandling skete per automatik, ville vi med rette kunne anklage Gud for personanseelse, for at have favoritter. For, hvis dette var tilfældet, så ville alle kristne leve det fuldkomne kristne liv i hellighed. Men der behøves ikke ret meget oprigtighed for at vide, at dette ikke er tilfældet. Nej, vi skal som kristne stride troens gode strid. En strid, ikke med dig selv og din kødelighed på lovens principper, men en troens strid, som næres af og har sin kraft, sin identitet i Jesu Kristi død og opstandelse. Dette er troens liv, til ved loven er jeg død for loven, for jeg kan leve for Gud. Med Kristus er jeg korsfæstet, og det er ikke længere mig, der lever, men Kristus lever i mig,
og det liv jeg nu lever i kødet, det lever jeg i troen på Guds søn, som elskede mig og gav sig selv hen for mig. Gal 2:19-20. Så lad os sammen stride troens gode strid og lad Kristus få lov at åbenbare sit liv igennem os ved helligånden. Ti, dette er Guds vilje, at I helliggøres. Gud kaldte os jo ikke til urenhed, men til hellighed. Altså, når nogen agter dette ringe, er det ikke et menneske, han agter ringe, men Gud, han, som også giver jer sin helligånd. 1 Tes 4:3-7-8.